Prins Eugen har stået højt op og set ud over Stockholms skærgård. Det er jo et landskab, han har skildret, og dog så er det jo altså en stor by, som han har rettet blikket mod. Det er en vinter eftermiddag, kort før det blev mørkt, med den utrolig flotte solnedgangshimmel i baggrunden. Vi kan se byens lys, der allerede er kommet frem, og så ligger der nogle skibe midt foran i billedet. Det er en klump af skibe, vi kan ikke rigtig skille dem ad fra hinanden. Og det bliver sådan mærkeligt dragende og også mystisk, hvad denne gruppe skibe egentlig gør godt for i billedet. Truer de også, eller er de bare i vinterhi? Det står åbent. På den måde får skibene en helt anden betydning, end de gjorde dengang Eckersberg malede skibe på Øresund ved Kronborg godt 50 år tidligere.